Denne gang her, der er du dukket op med Copenhagen Drummers. Hvordan fandt du det? Ej, det var faktisk ikke mig, der fandt på det. Det var min kone. Og jeg har før inviteret trommeslager med. Jeg har haft nogle tamburkors med en gang imellem. Og så sagde hun, dem der, de er gode. Er Lars Lilholt begyndt at rappe? Nej, jeg rapper ikke. Jeg reciterer. Eller spoken words, kan jeg også kalde det. Men altså, jeg er ikke rapper, vel? Men hvor mange gange har Lars Lilholt så egentlig været på Tunø? Jeg har styr på, at jeg har været her 4 gange.